Hej og velkommen til endnu en video om Clashwell på dansk. I dag skal jeg prøve noget, som forhåbentlig kommer til at gå godt. Jeg tager et fuldstændig tilfældigt dæk fra en eller anden. Jeg spiller sådan set bare videre på den Classic Challenge, jeg spillede på i går. Men grunden til, at jeg laver den her film her, det er primært for at vise, at man ved at spille sin dæk korrekt, faktisk godt kan, altså stort set altid vil kunne vinde. Selvfølgelig så er der nogle dæks, som bare klarer sig sindssygt godt imod andre. Og heldigvis for mig, så har jeg et stykke Fireball. Og når jeg kaster Fireball, jeg har også en Zap for den sags skyld, så jeg er sådan set ikke særlig bange. Jeg håber bare, han popper Barons, Fire Spirits eller noget andet lækkert ned i hovedet på min Fireball her. Men som sagt, ideen med den her video er ligesom at vise, at man kan, spille med stort set alle typer dæk. Det handler bare om at spille dem korrekt. Så det der med at spørge om, er der et godt dæk til level, eller til Arena 4 for eksempel, eller Arena 8. Svaret er ganske simpelt. Ja, der er sindssygt mange gode dæks, og det bedste er sådan set bare at finde et dæk, som du synes er godt, og så øve dig sindssygt meget i at spille med det. Når vi snakker ladder, så giver det klart mest mening at holde sig til f.eks. lad os sige fire kort. Sige, jeg bestemmer mig for at spille med Giant, Musketeer, Witch og Mega Minion. Så mange common kort som overhovedet muligt. Hvis ikke det er common, man har lyst til at spille med, så spil med Rare. Lad være med at spille med Epic. Fordi commons og rare har du mulighed for at kunne opgradere relativt hurtigt. Det kan du ikke med Epic, og det kan du slet ikke med Legendary Cards, medmindre du har absurd mange penge. Og derfor så giver det bare mest mening at spille med commons og rare cards. Og så brug din tid på at få opgraderet de her kort, frem for at få opgraderet alt muligt andet. Det er helt klart den bedste investering, jeg nogensinde har gjort på min level 10 account, 11 account efterhånden, og bruge al min energi på at få opgraderet mine common cores først. For eksempel mine minions, de blev level 13 allerede mens jeg var level 9, hvilket var absurd. Men lige fra stort set første dag, hvor jeg begyndte at spille på den account, der har valgt jeg at begynde at fokusere på at få opgraderet de her minions her. Og det viste sig bare at være sindssygt smart og en sindssygt god investering. Og lidt irriterende, at de ikke løber mod mit... Nu skal jeg holde øje med, at jeg ikke er tabe. Jeg kan slet ikke huske, hvad han har som counters, men forhåbentlig så kommer det her til at betyde, at vi smadrer hans storm, fordi før brugte han... Ej, hvor har han mange counters. Sådan der. Nu kan vi i hvert fald zap og fireball ham ud af spillet. Nu kan vi i hvert fald fire... vi skal stadig have en zap for at få ham lagt helt ned. Bum, bum. Så er den i hvert fald i hus. Lækker nok. Jeg var lige ved at blive nervøs. Men vi skal ud og finde en anden dæk. Og nogle gange kan jeg ikke altså lige huske, hvor den der friendlist den er henne. Jeg håber lige fra Valdemar. Det tror jeg, det var. Den der tager. Samme dæk som før. Endnu et Hogwarts-dæk. Sådan kan det gå. Jeg synes jo for eksempel, at det med at spille med Hogwarts er først og fremmest er mega skægt, fordi det er et relativt billigt kort, som ligesom kan vinde spillet for en. Der er rigtig mange andre, der for eksempel godt kan lide at spille med Giant, og det skal folk selvfølgelig bare gøre, hvis det er det, de har lyst til. Men find ud af, hvad der ligesom er passende til din spilstil, og så ellers bare give den gas med et dæk. Få det opgraderet, lær at spille med det. Accepter, at det måske ikke lige fungerer, hvad man siger,
perfekt i første sekund, du bruger det. Alle skal lære at spille med et dæk, før at det bliver rigtig godt. Og man kan sige, for mit vedkommende, så har jeg prøvet og prøvet og prøvet og prøvet og prøvet at lære at spille med en lavahound. Og jeg kan stadig ikke finde ud af det. Altså, jeg er bare pivhammerne ringe. Og hvis jeg virkelig skal blive god til det, så skal jeg lade være med at droppe med og spille med det, når der er gået tre spil, og jeg er irriteret over, at jeg har tabt. I stedet for så bare sætte mig til at øve og acceptere, at jeg kommer til at tabe nogle spil, og at det ikke fungerer optimalt her i starten. Men jeg har sagt det før, jeg har bare verdens dårligste tålmodighed. Lightning spil, semi-fin value. Nu tager vi altså lige og vælger at få aktiveret det her King Tower her. Først og fremmest, fordi han har også miner, så det giver sindssygt god mening lige at få det skudt i gang. Og Goblin Barrel er bare nemmere at counter, når King Tower også er aktiveret. Vi behøver ikke koncentrere os mere om den Electro Wizard. Og vi smider bare en Hogwinder efterfulgt af en Ice Spirit afsted. Hogwinderen kommer til at tage, ikke tårnet helt ud, og tage tårnet helt ud. Det er lige præcis det, jeg siger. Så rigtig, rigtig fin start her. Og han er glad. Jeg er også glad. Så han får også lige sådan en der med på vej. Nogle gange har jeg aldrig rigtig forstået den her form for smileys. Jeg kunne faktisk godt forestille mig, at han har givet op. Og det er åbenbart noget, man... Ej, det havde han ikke alligevel. Men i min sidste video, hvor vi spillede den her Classic Challenge, der gav folk også op. Allerede inden spillet overhovedet var gået i gang. Lidt irriterende, at vi ikke lige også får fat i hans Valkyrie. Men så havde vi selvfølgelig ikke skadet på hans tårn. Vi siger farvel til min knight, den er gone, og jeg bagefter smider jeg så min goblin barrel, eller min goblin gang direkte i knollen på hans giant skeleton. Ikke så smart lavet du, ikke? Forhåbentlig kommer det ikke til at få den store betydning. Kæft irriterende det her valkyrie her. Lad os lige få sat det sidste push ind. Super nice bat tank, og den ovenkøbet også overlever bagefter. Det er jo nærmest insane. Jeg synes Goblin Gang er begyndt at se mærkeligt ud, efter at den er blevet nerfed. Der mangler bare noget. Du får ikke noget ud af den der. Så skal du få noget af dets jernskilser. Men tiden er over, og to wins. Jeg håber, nu skal vi finde et dæk, som ikke har nogen Hogwarder. Det næste dæk må ikke have nogen Hogwarder, så det er regel nummer 1. Så vi se ham her, hvad er et med dig. Er det Friendly Battles, der kommer her? Jeg ved faktisk ikke, hvad det er, for at være helt ærlig. Eller også er det bare... Nej, det er bare Battles. Sygt nok, man. Det ser helt mærkeligt ud. Nikolaj 12, har du en Hogwarder? Det har du. Ingen Hogwarder, men... en miner og en bowler. Jeg ved ikke lige. Normalt vil... der var også en poison med, så vidt jeg husker. En fireball. Det er sådan set ok. Så kan vi i hvert fald... normalt vil jeg spille sådan et dæk som det her med en poison frem for en fireball. Og det vil jeg gøre af den simple grund, at poison ligesom kan skade en lille smule mere på tårnet. Og derudover, så... Kan vi lige koncentrere os her om, hvornår vi rammer den her Mega Minion. Og derudover, så kan man ligesom nemmere finde ud af, hvornår det er, at man skal... at man kan spille sin Poison. Man kan ligesom spille den med det samme, i stedet for at skulle sidde og vente på, for eksempel, der kommer en Goblin Gang. Så skal man virkelig være dygtig til at time det, hvis man skal ramme den hver eneste gang. Vi får kæmpe problemer imod det her dæk her. Ice Spirit, skynd dig. Nice. Super hurtig Ice Spirit, men hold nu op i presset. Allerede her til at starte med. Og det er ikke så godt, fordi målet var jo, planen var, at vi skulle vinde samtlige spil i den her film her. Og det går ikke så godt indtil videre. Jeg bruger lige skeletons til at bare redde en lille smule liv på min bowler-type her. Og det går sådan set også op. Lad os lige knaste den sat på, bare for at få den til at retarget den her søde lille Inferno Dragon. Vi får skadet OK på tårnet ved hjælp fra bowler, og selvfølgelig også miner. Men vi er stadig presset. Ej, og jeg vidste, de kom. Jeg
tænkte bare... Helt perfekt timing, måske. Helt vanvittigt dårlig timing. Millisekund for sent. Eller for tidligt. Hvilket betyder, at de her små fejrespøgelser selvfølgelig ikke dør. Det var ikke så godt. Knald på et kæmpe push her. Ice Spirit først, sådan så at Ice Spirit selvfølgelig løber ind og tanker en lille smule for, for mineren. Og det er faktisk et fint lille push, der kommer afsted der. Jeg tror godt på, at jeg kan nå at tage hans tårn ud ved hjælp af mineren i den anden side her. I hvert fald, hvis vi støtter den op med en lille fireball. Dej, Mega Minion. Go home. Sådan, nu kan tårnet i hvert fald i højre side tages ud med en fireball. Så det var sådan set meget dejligt, det der. Vi kører bare videre i venstre side. Håber på, at han får det ødelagt lidt for sig selv. Vi skal selvfølgelig sørge for, at han ikke kommer til at tage mit tårn ud herovre. Jeg er ikke sikker på, at han har noget at forsvare med. Så vi håber på det bedste. Og forsvare med noget direkte skade til tårnet. Og håber på det bedste. Og der kommer ikke noget. Der kommer i hvert fald alt for sent, at han bruger sin lightning spell. Hvorfor? Nogle gange forstår jeg ikke, hvorfor folk ikke bare spiller den sikkert. Jeg har selv lavet det et par gange, og det er simpelthen så dumt. Men det må være, fordi hjernen den bare siger, fuck det. Hvis I synes den her video, giv den lige en thumbs up. Og ellers så håber jeg bare, at I har lyst til at subscribe, så I altid ved, hvornår der kommer nye videoer om Clash Royale på dansk.